Drivlinjen i MAN ETGE består af en elektrisk motor, der overfører kraften til forakslen. Under acceleration bruger motoren den energi, der er lært i højspændingsbatteriet, mens den i genopbyggelsesfasen fungerer som en generator og genoplader batteri. I detaljer er det en trefaset asynkron motor på 100 kW. Når man sammenligner det med dieselmotoren i MAN e TGE 130 kW, kan man se den øjeblikkelige tilgængelighed af maksimalt drejningsmoment og stabilitet af strømforsyningen funktioner, der gør køretøjet særligt velegnet til stop and go brug typisk for bykørsel. Motoren er forbundet til forhjulene via en transmission med fast forhold. Inversionen af kørselen sker ved at vende selve motorens rotationsretning. Motorstyring overdrages til styreenheden. Denne komponent er køretøjets hjerte, der styrer strømmen fra højspændingsbatteriet til motoren i accelerationsfasen og omvendt i genopretningsfasen. Den anden klart synlige komponent er højspændingsbatteriopladeren, der styrer vekselstrømsopladning på op til 7,2 kW. Den har også funktionen at drive højspændingsvarmeren og klimakompressoren. Alle højspændingskabler er fremhævet med orange. Højspændingsbatteriet er monteret i den centrale del af køretøjet under lastrummet. To stødsikre aluminiumselementer beskytter det mod enhver sidekollision, mens et metalbeskyttelsesgitter og et integreret plastdæksel beskytter det på undersiden. Det forreste område viser de komponenter, der lige er set. Kraftelektronik, højspændingsbatterioplader, elvarmer, elektrisk klimakompressor og trefacet elmotor. Et 35,8 kW Lion batteri, der består af 27 moduler, er installeret. Det er forbundet i serie, styret og konstant overvåges af kontrolelektronik integreret i selve batteriets struktur. Opladningsstikket er placeret i køretøjets venstre område nær førerdøren i overensstemmelse med dieselpåfyldningshalsen.